Nu skal vi så åbne PDF-tegningen til beregningsdelen, og vi starter her med facade 1 for eksempel. Jeg dobbeltklikker på den, og den vil åbne beregningsdelen med PDF'en. Nu er vi i selve beregningsdelen, og her kan du også få hjælp med forskellige funktioner. Hvis du klikker på spørgsmålstegnet, så får du en funktionsbeskrivelse, og du får også en beskrivelse på, hvad de her funktioner kan lave for dig. Selvfølgelig kan du også klikke på support, og du kan også give feedback i den her vindue. Vil du nu tilbage til dine filer, som du har uploadet i det her projekt, så klikker du på mappen. Hvis du nu vil tilbage til alle dine projekter, jamen så klikker du på huset.